har et godt uddannelsessystem. Men det er ikke nok. Kloden drejer hele tiden rundt, og der stilles stadig større krav i en international verden, som vi danskere er en del af. Unge danskere skal have mulighed for studie- og praktikophold i udlandet. Ved at tillade rigdom på uddannelse fra udlandet, vil det styrke de unges kompetencer, og de vil stå meget stærkere. Ikke kun på et voksende dansk marked, men også på det internationale arbejdsmarked uden for Danmark. Vi udvikler os, vi uddanner os, vi udforsker nye muligheder, og så står vi godt rustet i den internationale verden, som vi er en væsentlig del af. Det er en af mine mange mærkesager. Stem på mig, så gør vi Danmark stærkere, fordi det handler om vores hverdag.